It is nothing of you. You are oblivious. Oh. Jeg har ikke fået taget det hele, desværre. Jeg fik ikke startet det først nu. Nå, jamen altså, når hun ikke kommer sin vandpistol, så... What about the water pistol? What we do want? Don't smoke. We want... Rejs til helvete. Du bare lad være at ryge, så hører du ikke mere til os. Idiot. Ja, i lige måde. Idiot. Lad være at ryge, så hører du ikke Jeg har mere. lovet dig. Nu skal jeg sige dig en ting. Hvis I holder op at ryge, så hører du ikke mere til os. Vi har lovet dig. I har ikke lov at rette Vi har lovet dig. Nej, du har ikke lov. Du har ikke lov Så at rette bevis til det. noget. Så vis dokumentet frem. Jamen, så bevis det. Bevis det. Du har ikke lov at rette til noget som helst. Okay. Hold op med at ryge. Tired of you. Show me a proof. Ryg, og du er færdig Rest med af at høre helvete. noget godt. Nej, for I er så forrøget, så I ikke kan holde op. Hvor de følger med der.